var sådan, der den var. Og så spiller jeg lige den der bagefter. Okay? Kører vi? Mm. Super. Okay, så fingerøvelsen, det var sådan. Nu spiller den bare med 2 hænder, ikke? Man kan jo bare tage en af gangen. Og så starter man så bare. Better Blues, den sagde så. Så prøver jeg lige at spille den med kommet der på.